en gammel familievirksomhed, som er grundlagt i 1937. Vores hovedproduktion det er bogstaverdekorationer til gravstenen, som er støbt i bronze. O. Storm Sørensen har fået hjælp til at få integreret 3D-print i deres produktion. Ejeren og lederen her havde en tanke om, at 3D-print kunne gå ind og hjælpe på nogle af processerne. Gå ind og frigive noget tid, give større mulighed for design. Baggrunden for, at vi gik ind i det her MIT-projekt, det var, at vi oplevede egentlig et problem med at få lavet nye modeller, eller tilpasset de eksisterende modeller til den størrelse gravsten, som findes på markedet i dag. Hvis vi skulle ændre på modellen i gamle dage, så var det en klump modellervoks, som vi begyndte at modellere ud fra, og så fik en ny model. Så har vi et aftryk af den i sand, og så kommer den så ud i den sidste ende i bronze. Jamen, til at starte med var vi i dialog med Karen for at finde ud af, hvad var hendes behov. Og i samarbejde med Karen fandt vi så ud af, at det hun havde brug for, det var en FDM-printer, der er forholdsvis plug and play. Det er at sætte den til. Noget software, der er lige til at gå til, så hun kan håndtere det. En scanner til at scanne emnerne, hvor softwaren, der følger med, er meget brugervenlig. Så når Karen har en model, hun gerne vil have lavet en mindre udgave af, så er det jo en ret enkel proces, vi går i gang med. Scanner det emne, vi allerede har. Og så får hun en punktsky, hedder det, ind på computeren, som hun så kan lægge ind i sit program til sin 3D-printer. Printer ud i den størrelse, vi gerne vil have, og så får vi det støbt, og så er den egentlig klar til afsendelse inden for få dage. En af de ting, som jeg tager med fra det her demonstrationsprojekt, det er, at O. Storm Sørensen jo siger direkte, at en GTS, som for eksempel Teknologisk Institut, de har jo en masse viden, og de ved, hvordan man skal tale med de små virksomheder. De kan lynhurtigt sætte sig ind i problemstillingen og hjælpe på det niveau, hvor SMV'en er. Det, jeg synes, at man kan tage med videre fra det her projekt, det er, at det behøver ikke at være kæmpe printer, man skal købe for at komme i gang med at bruge 3D-print. Du kan godt købe en FDM-printer. Mange af programmerne er så brugervenlige nu, at det er til at håndtere, du kan sidde og modellere det, og det er meget intuitivt, så det er bare at komme i gang og finde ud af, hvad er det, vi kan med 3D-print, hvordan kan vi anvende det i vores virksomhed. Vi er blevet meget mere fleksible, og vi får meget bedre produkter ud af det. Tidligere der havde vi en leveringstid på specielle produkter, der hed 3-4 uger. Nu har vi en, der hedder 3-4 dage. Og vi oplever også, at kunderne hurtigere siger ja til at få lavet nye produkter, netop fordi leveringstiden er så kort, og vi er fleksible, og vi kan lave det i lige nøjagtigt den størrelse, som de gerne vil have.